Hvad så det allesammen? Det er nu 4, og jeg er klar med noget mere Skywars. Og i dag spiller vi Skywars Insane Mode. Vi spiller ikke den nye mode, som jeg ikke engang kan huske, hvad hedder, men hvor man, det der med TNT og så videre, som jeg også har spillet med Saki, og jeg har også spillet alene. Det spiller vi ikke i dag. Jeg havde lige lyst til at spille det her. Vi skal nok komme til at spille en masse mere af det andet, for jeg synes, det er skide sjovt. Men jeg synes altså også stadig, at det her lidt mere normale. Ikke helt klassisk, men forholdsvis mere klassisk end det andet også er rimelig sjovt. Så det spiller vi selvfølgelig også. Og det er insane mode. Aha, det kan jeg godt lide. Det kan vi rigtig godt lide. Men lad os se. Wow. Der føler jeg mig fanget her. Det kan jeg ikke lide. Sådan her. Vi skal have et svær. Okay, der var en, der faldt ned der. Så det er selvfølgelig altid fint. Vi har ikke noget svær. Det er et problem. Og vi har ikke nogen ender på os. Ja. Det... Bum. Det skal vi så lige prøve lige at... Finde ud af, hvordan vi lige klarer det her bedst muligt. Hvis jeg kan undgå at blive skudt ned, vil det være rart, så vi kan komme tilbage på vores egen ø. Det kan vi godt. Sådan her. Så kan vi forhåbentlig få et svær herover, som ikke er et stensvær. Please, alt andet end stensvær. Så tak for det. Og så den sidste her, den kigger jeg altså i, fordi vi kan lige hurtigt smide nogle af de her ting i. Sharpness 1, ja tak. Og bukser. Det er nok en dum idé at smide alle de her gode ting i, men altså, ved I hvad? Jeg tror ikke, der er nogen, der kommer herover og kigger i chestene. For vi er helt early burly. Og lad os lige få taget nogle af alle de her ting tilbage. Og få taget de her ned på hotbaren. Sådan der. Hot i hotbar. Og spis en af dem. Skyd ham der. Bam. Bam. Power 5. What you gonna do when I come for you? Jeg ved heller ikke, hvad du vil. Altså det er... Oh, shit. Man. Du har ikke meget HP. Nej, det havde du nemlig ikke. Jeg har rimelig OP gear, så du kommer bare med et. Ja. Ja tak. Ja tak. Min Silverfish dræbte ham. Det er lækkert. Det er altid sjovt. Altid god humor, når Silverfishen den bare dræber. Super. Det er kun mig og ham derinde. Jeg har ikke nogen pil. Det er selvfølgelig meget uheldigt. Hvad vil du? Vil du herover? Jeg kunne godt se dig, mate. Det er jo ikke det. Ja, fiskestang. Mig i røven. Okay, det var lidt mærkeligt sagt. Lad os lige lave den der. Skyd ham. Oj, du grabber ham bare. Super. Fight ham. Ja, jeg vil gerne derover, fordi ham der han havde så pil. Sådan der. Please. Lad være med det der. Hvor vil du have mig hen? Du har sikkert lavet en troll, har du ikke? Det kan jeg simpelthen ikke magt, hvis du har. Sådan der. Blazen tager sig lige ned der. Og har du lavet en troll et eller andet sted? Fordi så bliver jeg rigtig irriteret. Jeg har selv gjort det. Men det er altså ikke fedt, når andre laver trolls på mig. Det kan vi ikke lide. Og hvis han havde haft en vinkel på mig der, så havde han fået mig. Det havde han heldigvis ikke. Skulle jeg sige desværre. Ja, du skubber mig ikke tilbage i sådan en lille hul, vel? Altså, kom nu. Tænk dig om, mate. Okay, han er rimelig god til den fiskestang der. Meget frustrerende faktisk. Og der kunne godt have stået og bare ventet på, at jeg kom rundt om. Jeg timer de her hop lidt bedre, end han gør, tror jeg. Kan vi få ham? Nej. Sådan der. Han kan ikke blive ved med at bare løbe rundt. Nu må det stoppe. 0 HP. Ja tak, sådan der. Så var det altså heller ikke svært. Vi havde altså også OP gear, så det var nok fiskestangen, som han skulle bruge. Hvis det endelig var. Fordi han havde nok ikke slået os på gearet. Vi havde altså 2 protection, 4 ting. Det var dejligt. Det var en lidt hektisk kamp også, og lidt frustrerende, men vi klarede den i sidste ende. Så er vi altså kommet til dagens andet spil, som er på præcis samme map. Det var lidt... det er selvfølgelig lidt uheldigt. Eller er det, for jeg kan rigtig godt lide det her map. Jeg vil bare gerne have nogle enderpearls, når jeg går ind i midten. Det vil være at foretrække, vil jeg sige. Og hvis vi falder ned, når den står på 0 eller 1 eller sådan noget, vil det også være at foretrække, i stedet for at vi bare står og svæver her. Super duper. Det var dejligt, at vi kunne få lov til at komme ned i spil. Det var super duper. Hypixel og deres... ja. Der er lidt lag engang. Hypixel og deres server, det er ikke altid lige guf. Men du døde i hvert fald. Det er helt sikkert. Hej. Tak fordi du kom. Men du fik altså også lige en... Du fik en gratis flyvetur. Tænk på det på den måde, ikke? Det er altså ikke, alle, der får en gratis flyvetur. Jeg havde spottet dig. Og så var det selvfølgelig også på tide at skubbe dig ud. Når jeg lige frem ser dig, så vil det da være dumt. Ignorere dig. Wow, ligesom ham der. Han ignorerer ikke mig. Fordi... Dø med dig. Jeg er meget bedre gear end dig. Oj, shit, mand. Det havde jeg sådan set. Jeg havde ikke lige troet, det var så meget bedre. Okay. Hjelm.
Oh shit, han er på lava. Og det er godt, det er rigtig godt, det kan vi godt lide. Kan vi godt lide. Åh, jeg tror jeg dør, jeg dør. Åh, mand. Jeg føler altså, at der er meget lag. Men ej, den kunne jeg godt have spillet bedre. Jeg skulle ikke sætte ham på lava. Jeg troede bare, jeg kunne trolle ham lidt. Men det kunne jeg ikke. Nå, men så kommer vi til dagens tredje spil. Og det var rimelig uheldigt sidst. Jeg føler altså også, at der var en rimelig massiv lag en gang imellem. Men det er ingen undskyldning. Eller det er det, men det er ikke noget, vi bruger undskyldninger. Altså, men well, lad os prøve at se, om vi ikke lige kan rette op på den fejl. Fordi det var en fejl. Det var den skulle vi have. Vi skulle have væltet ham der i hvert fald. Men det kunne godt være, at vi ikke havde vundet på sigt alligevel. Men vi havde i hvert fald haft lidt større chancer, hvis vi havde fået ham der. Fordi da vi ikke fik ham, så døde vi jo. Så døde vi. Så det betyder, at vi ikke havde chancer mere for at vinde. Så det giver mening. Lad os lige få ham der til at gå tilbage. Nu kigger han nok over på mig. Og laver samme trick måske. Det gjorde han ikke. Altså, mate. Jeg har ikke noget mod dig. Jeg vil bare gerne ind i midten. Okay, der er en der døde. Jeg er lidt ærgerlig over, at jeg ikke lige fik brugt min regen. Nå, det er også lige meget. Super. Nå, det var fordi, jeg havde strength. Super. Jeg havde strength, fordi at ham den anden, han lige døde. Lige inden jeg gik i tandgreb på ham. Ja, det var super heldigt. Det havde jeg faktisk ikke engang tænkt over. Igen, vi gør sådan der. Eller ikke igen, men vi gør sådan der, fordi så har vi... Så kan vi nemlig få 3 speed potions i stedet for kun 2. Fordi jeg ved ikke hvorfor, men den splitter simpelthen op. Det kan også godt være, at de har fikset den bug, mens de har lavet alt det andet her, men umiddelbart vil jeg ikke tro det. Okay, ham her, han har et vanvittigt chestplate, tror jeg. Eller hvad? Det er ikke så godt. Det er faktisk ikke så godt, som jeg havde troet. Det er ikke så godt, som jeg havde troet. Og han bruger regen, og han bruger sine skeletter rimelig voldsomt til at skyde mig. Men han bruger altså også lava. Og kan jeg få ham? Ej, han... jeg ved ikke, hvad der sker her. Sådan der, ud med dig. Kan du dø? Shit, man. Ham der, han var vanvittigt god. Nå. Øv. Vi prøver igen. Godt, jeg er i F5 mode, så jeg har ikke set, hvad for et map det er. Men det er nogle mørke leaves, kan jeg se, nede i venstre hjørne. Jeg ved ikke, vi får en overraskelse. Kom så. Okay, det er det her. Det kan vi rigtig godt lide. Der skal altså være hurtigere. Det var lige en lille, for at gøre det lidt mere spændende, så gør jeg lige sådan der. Det var ikke meget mere spændende. Det var faktisk bare mærkeligt. Men vi kommer i hvert fald hurtigt ind i midten. Det er dejligt. Hvor mange ting kan vi nå at få herinde? Jeg tror, vi når at få den her med os. Og så tror jeg faktisk, at vi efterlader det sidste. Ja, fordi der er en der. Sådan her. Så er det altså bare med at komme tilbage på egen ø. Sådan der. Og jeg skal ikke være stuck i en mur. Det har jeg prøvet før. Det er ikke en succes. Sådan der. Vi får desværre ikke noget godt chestplate. Desværre. Og heller ikke nogen gode bukser. Det er lidt ærgerligt. Og ikke noget godt svært. Det var faktisk rigtig, rigtig, rigtig skuffende raid det der inde i midten der. Men sådan det. Fire Protection 5 dog. Har vi lavesmand? Det har vi ikke engang. Nå, super. Lad os tage sådan en der. Og så bare gå i gang her. Med at flække ham der. Okay, mate. Du har ikke spillet det her særlig meget, hva'? Fordi det er godt nok synd for dig. Shit, jeg skal bare ikke blive slået bagfra nu. Det er det vigtigste. Og ind og lige rundt der. Hvordan kan man stå så længe i buen og crouche samtidig? Altså, hvad er det for noget? Blev ham der ramt? Det gjorde han. Super. Så har vi ham i hvert fald. Vi har hans bukser. Det er dejligt. Og ham der, ham har vi med det samme også, fordi vi har strength. Dø. Ja tak. Kan vi godt lide. De bukser der er bedre. Det er svært bedre. Sådan der. Og du dør også. Kom så. Shit man, jeg får ikke de første hits ind. Det er lidt ærgerligt. Det er meget ærgerligt, men jeg er aggressiv på den. Han er også lidt aggressiv på den. Det var den sidste. Wow. Okay, killing spree alligevel. Det gik hurtigt. For det første kill, der gik det altså rimelig hurtigt til, at jeg havde fået 4 og havde vundet. Super, det var et kort spil. Det var dejligt. Det var sjovt. Ja, da jeg siger, at jeg har strength, det er fordi, at når jeg får et kill, så får jeg strength. Og jeg har opgraderet den perk fuldstændig, så nu har jeg det altså i 5 sekunder. Det er vist max af det, man kan have. Wow, der hang jeg fast i luften. Det er max af det, man kan have, så det er super fedt. Så har vi... Så har jeg i hvert fald lidt bedre muligheder for at dræbe de andre, fordi det, strength hjælper selvfølgelig altid, især lige når man har været i kamp, lige har fået et kill, så tror folk, at de kan gå hen og nakke en, fordi, altså selvfølgelig, så det burde de kunne, fordi jeg er meget lidt HP og så videre, men fordi jeg har strength, så skal jeg ikke slå dem lige så mange gange, kan man sige, så det er jo en kæmpe fordel. Lad os prøve at se, om vi kan komme op her. Gud fra, der er nogen, der står op og slår på mig, lige så snart jeg går op. Det var der ikke. Det var dejligt. Så lad os lige få lukket alle de her sider til. Lige tager lidt kujonplanen her. Men det er altså fordi jeg ikke har fået særligt godt gear. Jeg har fået decideret skrald, hvis man kan sige det. Så det er ikke så godt.
Og så skal vi så ud herfra på en eller anden måde. Nu må vi se her, hvordan vi gør det bedst muligt. Det er nok på den her side, har vi fået enderpulse, det har vi ikke engang. Okay. Men vi har til gengæld fiskestangen, og det er altså, og det er ikke bare en hvilken som helst fiskestang, det er altså det fiskestang, ikke? Jeg tror altså, jeg vil tage det her hop, vil jeg tage det, og jeg tager det med speed. Og selvom det kan fucking lidt op en gang imellem, det gjorde det ikke her. Super. Godt nok. Og jeg tror også, der er en, nej, der er ikke nogen, der er gået over til mig. Det er dejligt. Så har jeg altså min egen ø lige at loote. Og det gør jeg selvfølgelig. Lad os lige smide nogle af alle de her snibbolde her. Det er ikke nødvendigt at have det. Der, du rører ud nu. Er du sindssyg at kaste de snibbolde hurtigt? Sådan der. Lad os lige få samlet nogle flere op. Hvorfor gør det? Burde altså have drikket den fire resistance. Men ved I hvad? Vi går lige herned. Lige tager de ting, der ligger hernede. Det var faktisk rimelig godt. Og godt, at de ikke røde over kanten. Det var faktisk det vigtigste. Og det ser okay ud. Det er ikke verdens bedste giv, vi har, men det er okay. Og lad os bare lige få kastet en masse snibbolde på ham der. Lad os lige få brugt nogle af alle de her snibbolde her. Sådan de går til spil, kan man sige. lidt dumt. Det kunne man lige så godt lade dem egentlig. Sådan der. Ud med den, ud med den. Og hvad er det? De der snibbolde der, ikke? Så vigtigt er det sgu heller ikke. Hvad havde vi en... vi har engang... Det har vi engang. Vi har engang en boo. Det er lort. Det er skidt. Det er ikke den bedste dag nogensinde for Nufi Gaming. Men nu må vi se. Nu må vi se, hvor fanden er folk henne. Altså, hvis vi lige gør sådan der og sådan der. Det er jo en fordel i hvert fald. Og derover har vi en. Der er min første offer. Jeg tror, jeg angriber ham med den her. Vi approacher ham simpelthen med den her dejlige fiskestang. Så har han ikke så meget at gøre. Oh, hvad laver han der? Hvad laver han? Hvad tror han er? Hej hej, mates. Hej hej. Han prøvede at skyde med luften. Det var lidt, det var sødt. Nå, lad os prøve at se her. Skal vi komme herover af? What the fuck? Ej, det synes jeg næsten ikke er fair, jeg vinder. Jeg hopper med ham der ned i vores populidenhed. For med lidenheden. Ej, hvor er det sygt. Nej, hvordan vinder jeg det? Det ved jeg ikke engang. Det der, det er mærkeligt. Det var utrolig underligt spillet. Nå. Super duper. Jamen, sådan kan man også vinde en gang imellem. Det var lidt mærkeligt. Nå. Nu spiller vi altså på et map her, hvor at, jeg som på alle de andre maps, næsten alle de andre maps, rusher. Og det gør vi altså i bedste stil her. Kom så. Lad os komme herind af hurtigt. Det var meget langsomt, og mange blocks jeg placerede der i forhold til, hvad man har brug for. Det er ikke så godt. Sådan der. Det burde være nok. Jeg kan se, der er en, der eller jeg kunne ligesom fornemme, der var en, der skød efter mig. Jeg kunne også se det, faktisk. Der var en pil lige i numsen på mig, men den ramte heldigvis ikke. Lad os prøve at hoppe og høre på troppen. Og lige få taget de to her. Chestplate, please, bliv god. Ja, det gør jeg. Det er det. Okay. Det er stille og roligt, mand. Stille og roligt. Smid tasken om bag, eller der tilbage, der penge i handskummet nok at tage af. Det nikker Jason. Sådan der, dø med dig! Nej! Hvor skulle jeg have skubbet ham ud over kanten? Hvor skulle jeg have brugt snibbold? Hvor skulle jeg bare have enderpøllet mig væk egentlig? Jeg skulle bare enderpøllet mig over, vi taget. Jeg skulle bare enderpøllet herop, eller herover, og så da han var på vej over, enderpøllet tilbage ind. Det op på taget der inde i midten, det ville nok have fucket ham lidt op. Nå. Øv. Onion ring. Aha, dun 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 dun, aha, vi spiller på onion ring. La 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 la. Så det må vi altså lige se, om vi kan overskue onion ring her, som både kan være rigtig god mod en, men også rigtig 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 skidt. Og jeg ved ikke hvorfor. Rush challenge, super. Vi fik noget experience, dejligt. Det er altid ligegyldigt at få. Men det er fint. Vi fik noget XP der. Hypixel XP, det er altså det man drømmer om at få hver nat, når man sover. Ikke rigtigt, men det er nu fint nok. Jeg ved ikke om når man kommer i høj level, om det gør et eller andet, eller om man får nogle mønter af at få noget experience eller stige level eller et eller andet, fordi det ville jo være fint nok, men gør lige sådan her. Sådan en dag på min ø. Det var der ikke. Så er det altså gjort for en sikkerheds skyld. Og vi kan altså nå derover til ham der. Vi har så swiftness en gang mere, hvis det er det vi har lyst til. Og de der to, de er altså slået hinanden. De skal bare ikke nå at dræbe hinanden. Jeg vil gerne komme og lave cleanuppet, og det kan jeg rigtig godt lide. Sådan der. Please. Hvor er du, mate? Hvor er du? Du har ikke speed, har du det? Det har du ikke. Det har du slet ikke. Eller hvis du har, så er du i hvert fald idiot at bruge blocks samtidig. Ej, det er så til gengæld rigtig...
Det sagde jeg lidt for tidligt, det der med, at det var rigtig smart gjort, fordi det var det ikke rigtigt. Det var rigtig dumt gjort, faktisk. Oh, hjelm. Åh, jeg er nødt til at tabe hjelmen, men det er også lige meget, for jeg taber ham her ud. Sådan her. Sådan der. Og så tager vi hjelmen nu. Åh, det er dejligt, dejligt, dejligt. Og hvor lang tid har vi speed? Vi har det stadig noget tid. Super duper. Og hvad har vi ellers, vi kan bruge? Vi kan tage den her ned, selvfølgelig. Det er altid en god idé. Og lad os lige tage noget for nogle levels. Bare for at gøre det. For jeg tænker, at vi lige kan gå herned nemlig og enchante den her. Lige se, protection. Ja, tak. Sådan der. Og du tog lige regen på. Det er selvfølgelig lidt ærgerligt, at du lige skulle regen inden. Åh, oh, shit, mand. Du slår meget, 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 meget på mig der. Okay, hvad så? Hvad har du nu gjort på mig? Var det harming? Hvad fanden har du harming? What? Du har retag. Det er simpelthen det, der sker. For du kan ikke ramme så langt væk fra. Okay. What the fuck? What? Vent, hvad? Vent, hvad? Det er ikke legit, det der. Ah! Okay, det var den sidste. What the actual Johnny Money? Men jeg var ved at skubbe ham ud over. Men, ja, yeah, okay. Lidt underligt. Nå, nu får I en uncut. Så må vi se, om jeg kan gøre det, om jeg kan klare det godt to spil træk, eller jeg bare bliver helt skrin her. Og det bliver sådan et spil, man normalt bare vil putte i glemmebogen. Må vi se. Lad os håbe på, at det bliver det første, at vi kan følge op. Jeg tror måske, det er lidt langsomt rush, jeg laver nu her. Men vi har til gengæld nogle ting, så vi kan jo slå dem, som bare rushede nøgne. Lad os prøve at se. Det plejer at være rigtig... Oh, sådan der. Og der. Ham der. Okay. Okay, vi har ikke en chance. Vi har ikke en chance. Vi har ikke en chance. Jeg ved ikke, hvorfor jeg gør det her. Jeg ved ikke, hvorfor jeg gør det. Men det gør jeg altså. Oh, han flygter. Det er fedt. Der er ikke noget derinde alligevel. Så super. Okay. Swiftness. Og... let's go. Ej, nå. Go. Oh, ud med dig. Ud med dig. Ud med dig. Nej. Hvorfor var der en anden på min ø også? What? Det forstår jeg ikke noget af. Det er et af de nye maps. Det er altså... det har jeg ikke prøvet at spille i det her game mode. Jeg har prøvet at spille det i det der... jorden er lava-agtig. The floor is lava. Der har jeg prøvet at spille det. Men jeg har ikke prøvet at spille det i det her. Og der er altså en chest herinde. Hold op. Det vidste jeg ikke engang. Eller det vidste jeg måske godt. Jeg har ikke lige tænkt over det i hvert fald. Lad os prøve. Er der en bag mig? Det er der ikke, tror jeg. Jeg kiggede ikke baglæns. Det var rimelig mærkeligt, at jeg siger, at det er der ikke, når jeg bare kigger i mit inventory. Jeg går ud fra, at der ikke er nogen. Okay, jeg... noget jeg... Wow, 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 wow. Jeg får sådan en chok, de bliver nødt til at gøre noget andet end det der. Når der er nogen, der reporter ind, så skal man altså ikke, så skal det altså ikke være sådan nogle flyvende ting, der bare flyver rundt om en. Jeg får et chok hver gang, altså. Så det er da klart, jeg har da sindssyge reflekser, så jeg slår der efter dem. Det er da klart. Det vil da være mærkeligt at gøre andet. Nå, og så lad os lige, jeg ved ikke, hvorfor jeg går, disco jumper så meget, altså. Lad os hoppe over her, og... placer den for satan, placer dem. Sådan her. Og så hopper vi så herover. Intet armor. Nu har vi armor. Havde vi altså ikke meget af før, vil jeg sige. Det var tørt. Det var virkelig, virkelig, virkelig dårlig armor. Så det var fint, at vi lige får det. Og en hjelm. Sådan der. Stærkt. Det ser så rimelig godt ud. Power 5 boom, den er... kommer clutch her. Bang. Åh, dø. Nej. Nej. Hvad i alverden er det også, jeg laver? Hvorfor bruger jeg buen der, når man er på tæt hold? Hvad laver jeg? Jeg ved godt, det er en power 5, men alligevel... Uha. Et af mine absolutte yndlingsmaps, og det er altså et map, hvor vi skal lave et lille comeback her. Fordi det er altså super, super, super dårligt, det vi lige har haft gang i de sidste par spil. Det har været rimelig, godt indtil de sidste par runder. Så er det altså blevet lidt skrald. Det er ikke så godt. Vi har ikke rigtig fået en sejr i noget tid nu. Det skal vi lige lave om på. Kom her. Jeg kan godt lide det her map her, så det er selvfølgelig altid en fordel. Vi spawner bare på en side, jeg ikke plejer at spawne på, faktisk. Det føler jeg faktisk. Jeg føler lidt, at der er sådan nogle spawn, hvor der er større chance for, at du spawner. Der er nogle steder, hvor du spawner. Det er selvfølgelig forskelligt for alle, men jeg spawner altid over på den der side, føler jeg. Men det gør jeg altså ikke i dag. Det er selvfølgelig dævligt. Især fordi, at jeg gerne vil spawne over på den side. Så jeg har det rigtig godt derovre. Men lad os prøve at se, hvor mange ting, vi kan få fat i herinde. Det var ikke meningen, at jeg ville falde herned, fordi hernede er der vist ikke noget. Det var rigtig skidt faktisk. Lad os prøve at se, om vi kan komme tilbage på vores ø. Kan vi forhåbentlig godt. Lige et lille parkour. Parkour-trick der. Swip, swip. Og taget nogle ting på her. Sådan der. Lige få øjenkontakt med vores bro her. Sådan så hvis der skulle komme nogen, så har vi i hvert fald styr på dem. Og ved I hvad? Vi sætter også lige en lille hjælperytter op her. En som lige kan, ligesom kan guide. Og sige, ingen adgang her. En lille dør. En dørvagt kan man vel kalde det, ikke? Og speed, og jeg kan høre, der kommer en.
Så vi gør sådan der. Og du kommer her. Alloy mate. Alloy mate. Vil du være mate? Du dør mate. Du dør mate. Okay. Og jeg skulle lige til at sige, hvis du når derover, ikke, så er du godt nok heldig. Men det var du så ikke. Du var faktisk decideret uheldig, at du ikke gjorde det. Men det kan man vel ikke engang sige. Oh shit, man. Spis lige den her. Spiser den her med hjem. Okay. Ham der, han er altså ved at... Han bliver altså taget ud af mit skeleton. Lad os lige se. Mit skeleton døde der. Så nu kommer han herover. Det er bare lækkert. Det er bare lækkert. Det kan vi godt lide nemlig. Fordi så slår vi ham ud. Han slår sig rimelig hæftigt på mig. Men han har meget lidt HP. Så det er perfekt. Han fik faktisk nogle bedre slag end mig, føler jeg. Wow. Ej, så går jeg ind i min inventory. Nej. Så kommer jeg til at gå ind i min inventory. Jamen, det er også stærkt. Ej, en sejr, det vil altså falde på et tørt sted lige nu. Det er altså, det er helt sikkert. Kan vi ikke få en sejr? Nu prøver jeg bare at rush den. Nu prøver jeg ikke at tage en kiste, inden jeg går ind. Nu rusher jeg bare. Sådan her. Og ind med mig. Her, kom så. Sådan her. Op og få fat i den her kiste her. Altid godt lige at få den. Sådan der. Langt hop. Klar det. Super. Eller ikke verdens værste hop. Der har der aldrig rigtig været. Næ, det er heller ikke nemt. Det er et, man godt kan fejle på. Okay. Hvad har vi her? Der har vi altså ham her. Og han må dø. Jeg har godt armor. Ikke godt nok til sydenladende. Oh shit. Går vi her? Vi går op. Det der sker, det er, at vi går op her. Vi går lige rundt omkring. Det er fint. Jeg tror, vi er nødt til at tage en chesten ind i midten. Lidt ærgerligt. Men hvis vi kan nå at få begge to her, vil det jo være fint. Og ligesom holde den her oppe her. Lidt for os selv. Og jeg ville rigtig gerne have haft, hvad hedder sådan noget, der var en ting jeg rigtig gerne ville have haft, og det var altså Enderpearls. Men sådan det vi må klare os uden. Jeg tror også, vi stiller os her. Ved I hvad, vi gør noget, vi stiller os her, så når ham der hopper, hop. Følger ham bare. Super ærgerligt. Sådan det. Nu bliver han død af ham der. Han bliver død. Sådan der. Over med mig. Over på min egen base. Hvor jeg ved, jeg ikke har taget nogen ting endnu. Så der kan vi i hvert fald lige få et par ting. Og det er lort, vi får for orker, allerede se nu. Fordi vi har allerede fået sygt meget iron gear. Det er selvfølgelig ærgerligt. Super duper ærgerligt. Sådan det. Bliver straffet nogle gange for at rushe. Får man bare dårligt på øen. Det kan vi ikke gøre så meget ved, desværre. Sådan her. Skal vi lige drikke den her måske? Det kunne vi godt gøre. Okay. Jeg er ret sikker på, at jeg har dårligst ting af alle der tilbage. Hvilket selvfølgelig ikke er optimalt. Men vi må leve. Vi må leve med det. Og så lad os lige tage den her speed. Gonzales. Arriba. Og ind her. Så må vi altså bare bruge nogle andre midler. Og hvad er de andre midler, spørger jeg? Det er selvfølgelig at tage ham her, når han har rigtig lidt HP. Kom så. Han er bare base til det der. Den dodger han altså lige den der. The bullet is dodged. Fra hans vedkommende. Okay, sådan der. Nu har vi ham. Kom så. Okay, jeg kan ikke ramme ham. Hvorfor rammer jeg ham ikke? Jeg rammer ham rimelig mange gange nu. Han ryger ud der. Han har røget ud. Super. Var det den sidste? Det var den sidste. Vi får simpelthen den her sejr. Og det synes jeg faktisk er rimelig vildt, at vi får den. GG til dig, mate. Jeg kan ikke nok skrive GG. Fuck it. Ja tak. Vi tager sidste spil, håber på en sejr. Så spiller vi altså det her map, som vi startede på, og som vi vandt på. Jeg mener, vi startede, gjorde vi ikke det? Vi startede vist på det her map. Som vi også vandt på, og det slutter vi altså også af med. Så håber vi, at vi vinder. Nu må vi se. Vi har altså lige fået en sejr, så jeg skulle måske have sluttet den af der. Fordi det er altid godt at slutte af på en sejr. Det er altid godt at stoppe på toppen. Men ved jeg ikke, nu prøver vi altså. Vi prøver igen. Jeg stoler på mine evner. Og det må vi jo se, om jeg har en grund til at gøre. Jeg skal i hvert fald lige kigge mig omkring, for jeg har virkelig fået dårlige ting. Sådan der, det var lidt bedre. Det var, that's more like it. Du er ved at dø, er du ikke det, mate? Er du måske ved at dø, eller hvad? Er du ved at dø? Tror jeg, du er. Nej, det er jeg. Okay, op her. Clutch. Ja, det var super dårligt, men det bliver så altså nødt til at være sådan, vi slutter af. Fordi jeg har ikke mere tid nu. Og jeg vil bare gerne sige tusind tak, fordi jeg har set med ind til næste gang. Så må jeg have det fantastisk.
Husk at like og subscribe, hvis I allerede har gjort det. Og undskyld, at det spil det blev rimelig skidt. Men jeg skulle bare slutte af på toppen. Men det gjorde jeg ikke. Vi kan lige høre det spænde nogle soulsæder selvfølgelig. Og der får vi altså 3 af dem. Men som sagt, husk at smide et like og subscribe, hvis I godt kunne tænke jer at se mere af det her i fremtiden. Fordi at Skywars, det kan jeg godt lide at spille. Så det skal nok komme meget mere ud af, hvis I godt kunne tænke jer det. Og hvad får vi her? Vi får Scout. Det har vi allerede. Det er endda i team, så det er selvfølgelig også lidt ærgerligt. Det var bare dårligt. Nå. Som sagt, vi ses. Hej hej. Hvis du godt kunne lide videoen og kunne tænke dig at se en, der minder om, så klik det øverste billede over til højre. Men hvis du godt kunne tænke dig at se noget andet inden for Minecraft, så klik det nederste billede over til højre. Og hvis du også skulle være til noget andet end Minecraft, så klik ikonet over til venstre. Det er et link til min second channel. Nu er der også travlt, hvis du skal nå at klik. Klik nu.